Asabayin inusuarin Asabayin inusuarin Taili ilumunuan ia tasaqullersuakka allartilaajarluit kisitsillerissuu salum torpakkiu. Men tak, Johannes. Det var en dejlig sang. Nu skal vi se nogle tal fra Qeqertarsuaq. Og det er det første byresultat, vi har. Inuit Ataqatigiit 132. Nå, det er Siumut 133 stemmer, og Inuit Ataqatigiit 132 stemmer. 129 til Demokraterne, Partinalaq 67, Nunaat Taqidornait 20, Atassut 14 stemmer, og Samarbejdspartiet 1 enkelt stemme. Hvad kan vi tyde ud af tallene her? Gobik? Demokraterne har haft stor fremgang, og Inuit Ataqatigiit har haft størst tilbagegang. Og det er Siumut og Inuit Ataqatigiit, der nærmest er blevet lige store. Der er kun én stemme, der skiller parterne ad. Før i tiden var det Inuit Ataqatigiit, der havde flest sammenlignet med Siumut. Partinalaq, som jo også er spændende at se, hvad de får af resultat. De har haft et godt valg, kan vi sige. Når vi ser på HS-analysen, så var det jo sådan set det billede, som vi ser her nu, som de kom tæt på i analysen. Kan vi forvente, at andre resultater fra byerne også vil ligge op af den analyse, vi har set? Gobik? Altså, de byer, hvor der er flest vælgere, og hvor efterhånden som stemmeoptællingen er ved at være færdig, så får vi et mere og mere klart billede af, hvad det kan ende med. Men, og det bliver spændende at se, hvor meget det forrykker sig i løbet af den næste times tid eller to. Timok Mølgaard og Siumut har fået flest stemmer, 76, Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit 54, Kasper Skifte Inuit Ataqatigiit 43, Niels Thomsen Demokraterne 43 stemmer, og så også et bysbarn Demokraten Simikaq Heilmann 35 stemmer. Man kan jo se, at Timok Mølgaard har fået rigtig mange stemmer. Altså, man må måske konkludere, at det, at han har flyttet parti, ikke har haft en stor betydning. Han har bibeholdt åbenbart sin opbakning hos sine vælgere. Vi kan også se, at Niels Thomsen Demokraterne har haft et godt valg. Hvad er det, han har udmærket sig ved under valgkampen? Jamen, det er nok fordi, at Niels Thomsen er et kendt ansigt i Diskobugten, lige så vel som Simikaq Heilmann også er et kendt ansigt i byen i forhold til forskellige aktiviteter, hun har været involveret i. Og i forhold til fiskeriet og Niels Thomsen, har han haft indflydelse, eller har det haft indflydelse på stemmevalget på ham, at han har snakket så meget om fiskeriet? Sten Lund? Jamen altså, han har jo beskæftiget sig utrolig meget med vilkårene for fiskeriet. Lige så vel som han også har været meget positiv i forhold til at skabe en mere stabil økonomi for fiskeriet, og også at han har beskæftiget sig meget med potentielle muligheder for fiskeriet, og hvordan man kan give et løft for det her erhverv. Og det er klart, at det har uden tvivl fundet god
faldet godt hos vælgerne, at han har talt sådan. Nu er vi nået til Qasigiannguit, som er færdig med optællingen. Inuit Ataqatigiit 193 stemmer, Siumut 196 stemmer, Demokraterne 92, Baqti Nalaraq 68, Atassut 26, Nunattaqit 29, og så Samarbejdspartiet 7 stemmer. Altså som vi så i Qaqortarsuaq, så ser det ud til, at det for Qasigiannguits vedkommende også er det samme, nemlig at Inuit Ataqatigiit og Siumut er blevet lige store partier. Hvad er det, mon? I løbet af aftenen får vi selvfølgelig at se, hvilket parti, der bliver det største. Altså, det som jeg mener har haft en vis effekt, har måske været det, der var fremme i medierne om, hvem der skulle være præsident. Og også i forhold til spekulationerne om, hvem der de næste forhåbentlig 4 år i næste valgperiode, jamen der har kandidaterne dystet utrolig hårdt i forhold til at ville være de førende. Og hvis man skal sammenligne med den måde, som Kim Kielsen og Sara Olsvig har ført valgkamp på, jamen så er der så andre kandidater, der har haft en helt anden tilgang til, og også haft en anden optræden i forhold til deres valgkamp. Så det bliver spændende at se, hvad resultatet bliver. Altså, når vi ser på Qasigiannguit, så er det jo Jes Svane, Siumut, der har fået flest stemmer, 87. Så er der Akra Samuelsen, Inuit Ataqatigiit 85. Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit med 70. Og Sara kommer jo sådan set fra Qasigiannguit. Altså nu skal vi huske på, at Jes Svane har jo været borgmester, så han er på hjemmebane. Lige så vel som han også har markeret sig under valgkampen, selvom han ikke har været så mange år et medlem af Inatsisartut, så har han altså haft en effekt stadigvæk for sin tid som tidligere borgmester. Når vi ser på de andre partier og den stemmefordeling, der er, og også med hensyn til stemmer, der er blevet givet til de nye partier, hvordan kan man egentlig vurdere det? Sten Lund? Det er klart, at de traditionelle gamle i gåseøjne partier har jo deres traditionsmæssige vælgere. Men altså, når der kommer nogle nye partier på banen, jamen så er det klart, at man er opmærksom og også nysgerrig i forhold til, hvad de nye partier formår, og hvilke budskaber og hvordan de markerer sig. Men altså det, at nye partier har den gennemslagskraft, det er jo sådan set ikke nyt. Det har vi set tidligere. Nu skal vi til et valgsted, nemlig til Anne-Marie. Hun er hos Inuit Ataqatigiits valgcenter. Hvad foregår der? Det er en hyggelig aften, som skrider frem, og der kommer flere og flere til valgstedet. Og man har lidt travlt med, at det skaffer ekstra borde og stole. Og nu står jeg her sammen med Mutti Borup Ede. Nu er klokken ved at være 11, Mutti. Hvad kan du sige til det, vi kender til indtil videre? Det er spændende. Og det er især spændende
efterhånden som byresultaterne kommer ind. Inuit Ataqatigiit har jo været rigtig glade her i dag, og også spredt positive cirkler rundt omkring valgstedet i løbet af dagen. Altså det, jeg kan sige, det er, at vi altid sørger for, at der er rigtig mange kandidater omkring et valgsted, således at vælgerne altid kan komme hen og spørge om noget, hvis de har brug for at spørge om noget. Og vi har haft folk ved vores partitelt hele dagen, og sådan har det set ud i de andre byer også. Hvilke forhåbninger har du? Jamen, vi har forventninger, og vi er også spændt på at se, hvad resultatet bliver, især i forhold til, hvad vælgerne egentlig mener er det vigtige at tage stilling til her, og også hvad der skal arbejdes med. Du har jo haft travlt her til aften. Ja, vi har haft travlt med at skaffe ekstra borde og stole, fordi der kommer så mange her. Vi manglede ellers lige nogle stole, men nu er der kommet ekstra stole, og der er kommet ekstra mange unge mennesker, som også gerne vil give en hånd med. Så som I måske kan høre, så er det Alut orkestret, som er bandet hos Inuit Ataqatigiit. Sara Olsvig er endnu ikke dukket op endnu, men det ser vi frem til, at hun gør på et tidspunkt. Tilbage til studiet. Avia Lynge, børnetalsmand. Velkommen, tak. Du har indsamlet ønsker fra børnene, som skulle videregives til politikerne. Hvordan kan det være, du har gjort det? Der er selvfølgelig flere forskellige årsager hertil. Først og fremmest børnekonventionen, som vi jo selv har være med til at skrive under på, så selvfølgelig skal vi også overholde den. For eksempel nummer 12. Børnene har ret til at have en mening og ytre deres mening, og det er altså også grundlæggende det element, der har været udgangspunktet. Og derfor har jeg også ønsket, at børnenes ytringer skulle viderebringes til politikerne. Det var det primære, men selvfølgelig også i forhold til, at jeg så har fået gjort det her. Undskyld, det jeg kom til at lytte til, hvad der blev sagt her i baggrunden. Men det har været utroligt vigtigt for os, at de forskellige partier også på lige vilkår også får mulighed for at få de informationer og oplysninger omkring børnenes interesser og de tanker, de gør sig. Så det har været vores primære formål. Den valgperiode, der nu er ved at rinde ud, hvordan kan du vurdere politikernes arbejde og indsats inden for børneområdet? Vi ser det fra MIUs område, at de seneste par år så har man skelet meget til børnenes vilkår. Og man får en følelse af, at der ikke længere er nogen undskyldning for ikke at kunne fokusere på børnenes vilkår. Så det er en dejlig tendens at se, at politikerne også er blevet mere ops på børnenes vilkår. Og dermed også de forskellige partier, så vil de meget gerne på tværs af alle partierne også samarbejde. Det er glædeligt. Og det er også glædeligt at se, at der er flere og flere ønsker om at ville arbejde med netop børneområdet. Så der er så mange ting, vi stadig skal løfte, så det er selvfølgelig glædeligt for os og vores arbejde og vores indsats. Har I bemærket, hvor mange områder man har lovet under valgkampen omkring børneområdet? I forhold til børnenes vilkår, så har vi fra MIO fulgt med under KNR Live-debatten, og der har vi fra MIO også skrevet ned, hvad det er
for nogle områder i børneområdet, man har lovet. Det er 99 punkter. 99 punkter har man lovet omkring børneområdet, og hvor mange valgløfter, der er kommet fra de forskellige partier, det har vi også skrevet ned. Og hvad det er for nogle løfter, de har ytret, så selvfølgelig er det jo det, vi kommer til at skille i forhold til at følge med de næste par år, hvad politikerne så får implementeret ude i virkeligheden. Hvilke partier har ytret flest valgløfter? Atassut, Inuit, Ataqatigiit og Siumut har jo været lige med, de har alle 18 valgløfter. Nunattaqitorn, nej, følger godt med, følger godt trop, men de har færrest. Men de 3 første partier, de har alle 18 valgløfter, som vi kan følge op på. Nogle af de nye Inatsisartut-medlemmer, som jo kommer til at træde frem her i aften, som vi kommer til at erfare i løbet af i aften, i slutningen af aftenen, hvilke forestillinger har I til de nye Inatsisartut-medlemmer? Jamen, vi har jo selvfølgelig været henne og tale med dem, og vi har været henne og lytte med, og vi har rigtig gode forhåbninger om, at de også er opmærksomme på, at der skal være nogle områder, der skal løftes inden for børneområdet. Og det er også meget tydeligt, at man fra befolkningen også har et stort ønske om, at børneområdet skal løftes gevaldigt. Ja, vi er jo ude med, at du har videregivet børnenes ønsker til politikerne. Vil du så fortsætte det arbejde med at lægge det på bordet med de ønsker, som børnene ytrer, og videregive det til politikerne? Ja, selvfølgelig kommer vi til hele tiden at arbejde løbende med de her områder. Lige i PT er der 36 ønsker. Nogle af de ting, som vi selvfølgelig vægter meget højt, er selvfølgelig, at vi voksne tager de her meninger og ytringer, som børnene giver os alvorligt, og tager stilling til dem, men indimellem så er det jo også, kan man jo også indimellem overse nogle områder i forhold til for eksempel seksuel misbrug blandt børn og unge. Der har jeg bemærket, at de unge og børnene for eksempel også har ytret, at de står og hjælpeløse, når de står i en folkeskole og oplever de her ting. De har ikke nogen steder at henvende sig, og måske også, når de går videre i de gymnasielle uddannelser, så er der også mangel på henvendelsesmuligheder, hvis man har været seksuelt misbrugt. Og nogle af de ting, som vi også har set, det er, at det er de voksne, som de så har kunnet stole på og har betroet sig de her forfærdelige ting, som så har videregivet de her informationer, og derfor er der blevet taget initiativ til at gøre tiltag. Men i forhold til de forskellige hjemlige forhold, så kan jeg også se, at der i forhold til folkeskoleområdet, som der var en live-debat i, så var der en af forældrene også, som havde ytret en bemærkning i forhold til, at en forældre havde kritiseret, at børnene ikke selv var med til stede under debatten. At man kunne jo også have gjort det sådan, at børnene kunne have fået mulighed for at skrive nogle ting ned, og så kunne der have været en voksen, der kunne have læst det op. Men det er en mulighed, som vi må kigge på, men der har været gode forbedringer i forhold til kontakten med politikerne. Men tusind tak, og vi er ikke for, at du kan deltage her i aften. Og nu skal vi videre til et sted i bymidten, Manhattan. Nuno Esposito, du er inde hos Siumutterne, så hvordan er stemningen her lige omkring midnat? Hen imod midnat, ja. Man kan mærke, at Siumut er meget glade, og resultaterne begynder også at vise nogle tal. Og en af dem, der er glade Siumutter, det er Henrik Kielsen. Altså de tal, der har vist sig, så er I altså ikke i front endnu, men hvordan føler I står? Jamen, vi kan jo se, at vi har vundet i flere forskellige byer, og her er Siumutterne her i Nuuk i Manhattan er rigtig, rigtig glade.
Vi har en opløftet stemning, og vi er fortrøstningsfulde. Vi kan jo se, at vi vinder i flere byer, og alle er velkommen. Vi er i Manhattan. Kommer og deltager, hvis I har lyst til det. I er alle mere end velkomne. Jamen, Erik Kielsen, du blev jo Inatsisartut-medlem, da du som 21 år blev medlem af Inatsisartut-medlem her for 4 år siden. Og kan man sige, at du er blevet voksen hen over de 4 år? Jamen, jeg kan jo sige, at jeg har taget et par store skridt inden for de sidste 4 år. Og fordi at der var nogen, der var i front, og så blev jeg ligesom slæbt med ind i Inatsisartut-salen, men man kan jo sige, at jeg selvfølgelig også har oplevet, at jeg har været ned og kravle, og jeg har også væltet et par gange, men jeg har rejst mig igen, og derfor har jeg måske fundet mit fodfæste ved, at jeg ved den sidste periode i hvert fald blev anden næsteformand i Inatsisartut. Men altså det primære her, det er selvfølgelig, at de vigtigste veje, vi skal gå hen mod selvstændighed, det er altså forfatningen, og det er det, vi skal arbejde med. Kan du sige i aften, uanset om du kommer ind eller ej, men hvis du kigger på de sidste 4 år, hvad er det mest positive, du har oplevet de sidste 4 år? Jamen altså, det er at se, at det arbejde, vi har lagt ind, at begynde at vise resultater, og økonomien er i opsving. Jolle fiskeriområdet har fået nogle bedre fartøjer, og der har været nogle kerneområder, som Siumut også har kæmpet for, som også har vist gode resultater, og uanset om jeg bliver valgt ind eller ej, så har jeg altså et parti, og der har jeg altså også mulighed for at arbejde i baggrunden og være med til at styrke partiet. Så Erik Kielsen, hvis tendensen fortsætter i aften, så kan det være, at I mister rådet. Det har jeg ikke noget svar på endnu. Lad os se, hvad resultatet viser senere i aften. Ja, og så røg forbindelsen. Men vi fik et indslag fra Siumuterne, og nu på tal. Niaronnaarsuk, og tallene her er klar. Siumut har fået 68, Inuit Ataqatigiit 55, Atassut 16, Demokraterne 10 stemmer, Partiet Naleraq 9 stemmer, Nunaat Taqitoornarit 2, og Samarbejdspartiet har ikke fået nogen stemme i Niaronnaarsuk. Så selvom Siumut står i spidsen endnu, og selvom det ikke er så forfærdeligt mange stemmer, der her taler om, så er der altså tilbagegang på 21%. Hvordan kan man vurdere det her? Jamen, som vi har diskuteret tidligere, så er det altså demokraterne, der er i fremgang, og måske også nogle andre partier, nye partier, som er... Jamen altså, hvis vi skal gå ud fra de tal, vi ser nu, fordi at hvis vi skal stå og diskutere de tal, der er i procenttal, og så lige pludselig så skifter vi her i skærmen over til de forskellige enkelte kandidater, men altså, sådan, jeg kan ikke huske, hvad det var for nogle tal, der var gældende ved sidste valg for eksempel. Altså, hvis vi kigger her på de 10 kandidater, der har fået flest stemmer, så er det Nicolai Jeremiassen fra Niaronnaarsuk, der har fået 60 stemmer. Har han været en god kandidat? Hvis man skal sige det sådan med en lidt sjov bemærkning, hvis der bare havde været en mere, så havde han syntes, at det tal var rigtig flot. Altså, det er jo ikke noget, der er ikke noget odiøst i, at Siumut står i front.
her i de områder, fordi at de yderdistrikter, der findes langs kysten, så er der altså også mindre bygder og yderdistrikter, hvor billedet ikke har ændret sig så meget igen, men hverdagen og bygderne har altså en indflydelse på storbyerne og byerne, og på den måde kan man også se, at der er altså også nogle tendenser, som viser sig her, og der er måske nogle faste traditioner for, hvem man stemmer på eller ikke stemmer på, og det har måske ikke ændret sig så meget. Ja, og vi skal videre ind til byen, downtown, Partinalera. Malu, hvad laver de i Partinalera? Ja, vi er hos Partinalera i forsamlingshuset. Vi skal lige skrue en lille smule ned her. Vi finder lige en fjernbetjening og skruer lidt ned. Der er vist lidt ekko fra tv'et. Ja, er det blevet bedre? Ja. Ja, jeg står her sammen med formanden for Partinalera, Hans Enoksen, og her er et Partinaleras tilhængere. Hans Enoksen, de foreløbige resultater, hvad mener du om det? Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke har kunnet følge med i de foreløbige resultater. Jeg tager mig tid til mine tilhængere. Men indtil videre kan jeg se på de tal, at vi står stærkt, og det ser fint ud. Så du er fortrøstningsfuld? Ja, vi er altid fortrøstningsfulde. Vi er ved godt mod. Det er jo valgaften. De 6 uger, vi har haft med valgkampagnen, hvordan er det forløbet? Desværre har vi ikke kunnet nå frem til de forskellige små bygder og byer. Vi er et lille parti, især økonomisk og finansieringen taget betragtning af, at vi er et lille parti, så det har været ærgerligt, at vi ikke har kunnet nå frem og møde befolkningen face to face, så jeg vil meget gerne sige tusind tak for de offentlige tv- og radiostationer, for at I har givet os mulighed for at deltage live i debatterne. Det vil jeg gerne lige sende en lille hilsen til jer om og sige tak. Ja, I har været fremme med forskellige områder. Hvordan kan det være, at I er så anderledes fra de andre nye og de andre partier? Jamen altså det, vi har stået på trommer for, det er netop, at vi skal gå ud fra de levevilkår helt ned i øjenhøjde med borgerne, og vi skal have højne levevilkårene. Der er rigtig mange, der lever i armod, og hvis man blot siger, at skattefradrag skal sænkes, jamen så kommer det jo ikke til at gavne med pengene mellem hænderne til hver. Det er huslejen for eksempel, der skal sænkes. Hvordan kan det være, at I er kommet frem med de her udmeldinger og de her meget bombastiske udsagn indimellem? Jamen selvfølgelig er det jo utrolig vigtigt, at vi kommer frem med en for eksempel valgvideo, der slår igennem. Nogle af de ting, som vi har gjort rigtig godt, det er netop valgvideoen, som er blevet lavet rigtig, rigtig flot. Tak indtil videre til jer, Hans Enoksen. Partinalera er rigtig glade, og nu skal vi længere nordpå til Asia. Der er Brand Johansen står klar. Hvad sker der i jeres valgområde? Ja, jeg kan sige, at lige i øjeblikket at man først er ved at begynde fuldt i gang med optællingen, og vi er nu her i et lokale, mødelokale, hvor de ansatte er godt i gang med at tælle op, og derfor er optællingen i Asia meget svært at tyde lige nu, og hvordan resultatet kommer til at se ud, og det er svært at sige, fordi tallene slet ikke er på plads endnu. Optællingen er ikke opgjort. Jamen, hvordan
optællingen i forhold til den, har det været nødvendigt at gentage det flere gange, eller har det været, er det foregået sådan nogenlunde efter bogen? Jeg synes, at det går rigtig godt for sig, og som vejlederen også har været inde på, så regner de nogenlunde med, at tallene kunne være klar. Tallene kunne være klar omkring kl. 22, men der har været nogle ting, man skal have tælle efter igen, og hvordan skal vi sige det? Optællingen var færdig kl. 22, men da man talte efter, og nøje talte efter, så begyndte det at vise sig, at det var lidt mere kompliceret som sådan, så derfor er vi ved at blive lidt forsinket. Ja, det bliver spændende at se, hvordan fintællingen kommer til at vise nogle resultater, og hvilke resultater det vil ende med. Og nu til en gæst. Stina sidder med en gæst. KNAPK ansat biolog af Babsi er gæst her hos KNAPK. Hvordan vurderer I valgkampagnen? Hvordan er det gået? Har I noget at glæde jer over? Har I kunnet mærke, at I kunne glæde jer over nogle ting? Ja, først vil jeg gerne sige tillykke til de kommende ansatte, og vi håber selvfølgelig, de kommende folkevalgte, og vi håber selvfølgelig, at de også vil samarbejde med os. De forskellige organisationer, som Lars Emil også har været inde og sige, så er niveauet meget højt den her gang. Der har været stor forberedelse blandt kandidaterne, også i forhold til de live-debatter, der har været. Der har der også været nogle forberedelser, der har været grundige, men jeg vil gerne sige og komme med en kritik i forhold til fiskeriet og fiskeriområdet. Så KNAPK er jo det, som interesserer sig for, det er netop fiskeriområdet. Når man så snakker om at debattere fiskeriet og de underliggende områder, så kan det være svært at følge med i debatten, hvis ikke man har en helt specifik viden netop omkring fiskeriet. Den her, som vi kalder indforstået debat omkring fiskeriet, det skal vi være påpasselige med. Det er en lille kritik. Altså selve fiskeriet og indholdet og nogle tal kommer frem. Der er i forhold til kvoteområdet, så er der jo en 5-årig periode, hvor man kan bibeholde kvotetildelingen. Så er der andre, der siger 15 år. Så er der nogen, der siger, at der skal være nogle ændringer inden for de næste x antal år. Og hvis ikke man har været inde i netop kvotefordelingen med mere, så er det måske lige netop det, du synes, der man skal være kritisk overfor. Ja, det er dejligt, at du siger, eller når du kommer ind på og siger, jamen altså, hvis man står og debatterer og snakker om 50-50, hvad er det handler om? Hvorfor skal jeg forklare det? Det er jeg, der skal forklare det som journalister. Men altså, hvis det skal være en 5-årig periode, altså når jeg siger, så kan man fiske ganske stille og roligt, hvis man får en kvotetildeling, der strækkes over 5 år, og så bliver man genvurderet, og der bliver en ny kvotefordeling, og inden for de 5 år, der kører, så kan man også have god tid. Men Ratiet har været inde og sige, at det er 15-årig periode, der her skal være tale om, og Siumut har sagt, at det skal være en 10-årig periode, hvor man får en kvotetildeling. Men altså, hvad siger I? Den fiskerilov, der blev foreslået, eller det forslag til fiskeriloven, der står der i paragraf 10, at det er en 15-årig periode før tilbagelevering af en kvote. Men altså her skal man huske på, at KNAPK har nogle medlemmer, som strækker sig fra fanger til trawlerejere. Så interesserne er meget vidtstrækte. Så inden for den 5-årige periode, der her kunne være tale om, hvis du køber en trawler
så skal du i hvert fald igennem minimum 5 år afdrage på den, fordi at du låner nogle penge til at købe den her tråler ind. Og hvis du går ind i en bank og siger, at du gerne vil afdrage på den her tråler i løbet af 5 år, så kan vi jo altså også sætte spørgsmålstegn med, hvor realistisk det er. At det er så 15 år mere realistisk, en 15-årig periode, jamen så er der også nogle andre spørgsmål, der her kommer ind. Så er der her også tale om nogle afskrivninger. Det er også et nyt ord, der så dukker op. Hvis du har købt en eller anden form for tråler, så er der inden for 10 år en værdi, som er dalende, altså selve tråleren, og så har du altså også nogle renter, og hvis du har solgt den videre, og du så også har nogle renter, du har sørget for, så kan du altså også godt få en sum penge tilbage, men altså de penge, du har lånt, og de personer, der kan betale tilbage, hvis du kigger på det over en 5-årig periode og 15-årig periode, så du kan selv vurdere, hvordan det ser ud, men altså det vil jeg ikke sidde her og sige, hvilken er den bedste løsning. Altså i Danmark er der for eksempel 12-14 års periode, man så har valgt, men altså hvordan det er gået for den, og hvordan udviklingen har været, det ved jeg ikke, hvordan det forholder sig. Men hvad så med KNAPK? Jamen altså her taler vi jo om fiskeriområdet, altså, men hvis vi kommer ind på et andet spørgsmål, det er for eksempel fiskerne, der har medindflydelse, og organisationernes medindflydelse, og biologernes vurdering og deres estimater, altså hvor meget skal man skele til deres henvisninger. Altså sådan som det ser ud nu, så er det jo biologernes estimater, der kun bliver registreret og skrevet ned og medinddraget i overvejelserne, og det har vi fra KNAPK også slået ned på og kritiseret. Så tak for dine vurderinger, og tak for de overvejelser, og bare til Bjarne Løber, der er jo kommet nye tal, men tusind tak, fordi du kan være her i aften sammen med os. Og nu kommer der nogle tal fra Qaqortoq. Resultater, de er lige ved at være fremme. I Qaqortoq Siumut stemmeslugere 644, Inuit Ataqatigiit 435, Demokraterne 241, Atassut 181, Naleraq 92, Nunattaqitaqernet 32 og Samarbejdspartiet 20 stemmer. Vi har kendskab til, at Siumut har stor tilslutning i Qaqortoq, og hvis vi kigger på de andre partier, hvad er tendensen her? Martha? Demokraterne har gået op og snuppet nogle stemmer fra Siumut, og Atassut har gjort det samme, og Inuit Ataqatigiit er gået en lille smule tilbage, og Atassut har altså fået cirka 5%, og Demokraterne er gået mest frem af alle partierne, det kan vi se. Og Simon Simonsen, som også var tidligere borgmester i Qaqortoq, har haft flest stemmer med 250 stemmer. Og en ny ung mand, Bentiara Rotusen fra Atassut, har fået 155, Vivian Motzfeldt, Siumut har fået 143, Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit 131, Kim Kielsen, Siumut med 120 stemmer. Hvis vi kigger på den unge mand, Bentiara fra Atassut, han har fået rigtig mange stemmer. Ja, i Qaqortoq, og det er sikkert, det samme billede viser sig sikkert også i Narsaq, så det er et spørgsmål omkring de mineralske råstofområder. Det er måske også der, at der har været udsving i de her stemmefordelinger. Som det er blevet sagt gang på gang, så er der i det store billede af for eksempel sydgrænser, at der er stor behov for, og der er mange, der råber om, at der skal være erhvervsfremme og udvikling. Så kan vi jo se, at demografien også viser, at man
flytter fra Sydgrønland til andre byer, og derfor kræver man også fra de sydgrønlandske borgere, at man gør noget ved situationen. Og i Narsaq så kan vi se, at Inuit har fået flest stemmer, og Siumut som nummer 2, og som det tredje parti Nalra. Hvordan ser det ud? Som Kubik allerede har sagt, så er der i forhold til råstofområdet, så det område, som er mest debatteret, det er jo lige netop lokaliseret i Narsaq. Og her kan man se, at de, der er i tvivl eller som er imod råstofaktiviteter, der kan man se, at der er der flest stemmetilslutning til det parti, som vi jo kan se har fået flest stemmer. Altså i Qaqortoq var der ikke særlig mange, der havde stemt på Aqalluaq. Og nu kan vi se, at han er den største stemmesluger i Narsaq. Aqalluaq Biget og Sara som formand, og Marianne Baviesen, som er fra et forholdssted, er den tredje største stemmesluger. Så Narsaq har stemt meget på Inuit, men også Niels har man stemt på. Jamen altså her er der mest tale om uranen, lige netop uranspørgsmålet, som man i flere år nu har kæmpet om. Enten været forkæmper eller kæmpet imod. Altså, der er nogen, der gerne vil have en mineraludvinding med eller uden uran. Så man kan mærke her, for eksempel, at de, der siger blankt nej til uranudvinding, de har altså fået flest stemmeslugere. Jamen her kan man også sige, at det i forhold til lufthavnsområdet, så kan man, det spiller altså også ind med de trafikale lufthavne med mere og etablering af lufthavne. Aqalluaq har været inde på det, og det er selvfølgelig også Narsaq og området selvfølgelig også nogle af de ting, der har vundet gehør. Ole Petersen, ja, vi skal videre til Ole Petersen i Sisimiut, hos Hotel Sisimiut, hvor Siumuterne er. Hvad sker der i hotellet, Ole? Vi er i hotellet Sisimiut, hvor Siumut er valgcenter. Og så vidt jeg kan forstå, så skal jeg interviewe en, som har fået sikret sit mandat til Inatsisartut. Herman Bertelsen, tillykke. Altså, så vidt, vi har også sørget for, at, eller kan garantere, at Erik Jensen også er blevet valgt til Inatsisartut herfra. Uden tvivl, så har situationen omkring Kangerlussuaq haft et udslag. Hvad er det så, du vil kæmpe for i Inatsisartut? Jamen, vi vil selvfølgelig tage udgangspunkt i de ting, vi har kommet med i forhold til vores valgprogram, og også de prioriteringer, vi har lanceret under valgkampen. Men jeg synes, at både Erik Jensen og jeg selv har haft nogle gode, markante udtalelser, og det er nok det, der har gjort, at vi er blevet valgt. Altså hvis Siumut skal stå i spidsen for at danne Naalakkersuisut, hvordan står du så? Altså det jeg synes, der er vigtigt at sige her, det er, at man skal gøre hvad som helst for at opnå så størst indflydelse som overhovedet muligt. Og altså, jeg stiller ikke noget krav om at skal sidde i Naalakkersuisut eller have en Naalakkersuisut post. Det, der er vigtigt, det er, at vi får arbejdet videre med nogle af de ting, som vi har slået til lyd for under valgkampen.
Nu skal vi så til et andet valgsted. Nuno Esposito, hvor er du henne? Jeg er i Bryghuset hos Demokraterne. Der er tilråb og udbrud ind imellem. Og lige før hørte vi Nivi Olsen råbe, at nu kom resultatet fra Narsaq. Altså, jeg kan kun sige, at der er stor glæde hos Demokraterne, og jeg står her sammen med Randi Evaldsen. De resultater, vi ser indtil nu, hvad siger det dig? Det er bare totalt glædeligt, altså, og alle er glade her, og vi er dejligt overrasket, og vi er stolte over det resultat, vi indtil videre kan se. Altså, vi er meget overraskede, og vi er også utrolig glade for at kunne skyde en pæl igennem den spådom om, at demokraterne skulle lide en stille død. Det kommer ikke til at ske. Vi er meget spændte på det færdige resultat, fordi vi regner selvfølgelig med, at der er blevet endnu flere folkevalgte fra demokraternes side, sådan som vælgerne ønsker det jo. Som formand, hvad siger du så? Jamen, jeg er utrolig stolt. Jeg er bare så glad, og jeg er lykkelig over, at vi har så mange støtter, og at opbakningen er så stor. Det er ikke bare mig, der har løftet det, det er os alle sammen. Mange tak, Randi. Nu skal vi så se på nogle nye tal. Det er fra Bamyot. Og her kan vi jo se, at Siumut har fået 355. De har fået flest stemmer, til trods for, at der var et tilbagefald fra tidligere. Inuit Ataqatigiit 151 stemmer, en lille tilbagegang. Baqartiq Nalaraq 85, en fremgang på 4,4. Og så Demokraterne 72 stemmer med en fremgang, der svarer til 3,8. Atassut 32 stemmer. Nunaat Qitornai 16 stemmer, og 6 stemmer til Samarbejdspartiet. Og her er, hvordan det fordeler sig på de enkelte kandidater. Hvad kan vi bemærke i forhold til Bamyot-stemmerne? Jamen, vi kan jo tydeligt se her, at Kim Kielsen kommer fra Bamyot. Selvfølgelig er det en nyhed at se på, hvordan stemmerne er på de nye partier, men hvad angår de kendte partier, vi har haft i mange år, der har billedet ikke ændret sig synderligt. Jamen, er de to store partier utrolig lige? Er det det, vi kan se, altså Siumut og Inuit Ataqatigiit? Jamen, det tyder på, at det er det billede, der bliver mere og mere tydeligt, og det bliver så meget mere spændende at se, når de større byers resultater kommer ind, fordi så vil vi kunne se, hvordan balancen så vil tage sig ud. Og jeg kan også godt forstå, at demokraterne er utrolig glade, fordi man kan godt mærke, at der er flere og flere rundt omkring på kysten, som stemmer på demokraterne, hvad der ikke var tilfældet tidligere. Og det, der er interessant, eller det, der bliver interessant, det er at kunne se de færdige stemmefordelinger. Altså, så vidt vi kan se nu, så er det foreløbige resultat 27,1% til Siumut, så det er en meget, meget lille forskel, der er på de to store partier. Jamen, det er en meget lille forskel, der er. Og vi er jo vant til, at når resultaterne kommer ind fra de større byer, at Siumut ser ud til at have en markant større tilslutning. Men på den anden side, så kan vi jo så se, at demokraterne har altså i løbet af aftenen vist større og større fremgang. Og her
kan vi jo se Tasiilaq, som er blevet færdigoptalt 368 til Siumut. Inuit Ataqatigiit 156, det er en tilbagegang på 3,6%. Baqtinalaraq 155, det er en fremgang på 9,8%. Og Demokraterne, som også har fået fremgang her på 3,9% med 127 demokrater. Altså Baqtinalaraq er jo dem, der har fået flest fremgang, eller fået mest fremgang i Tasiilaq. Altså Hans Enoksen nævnte selv for lidt siden deres flotte video, som de fik produceret, og den har været med til at fordi den handler både om følelser, den handler om identitet. Og så har de selvfølgelig også haft held til at bruge nogle musikere, som var kendte i forvejen, og som tidligere har lavet ørehængere. Her kan vi så se, hvordan fordelingen har været for først for Siumut, Laura Danner 115, og nu er skiltet væk igen. Det var det, som vi sagde tidligere, at hvis man har et folkevalgt medlem fra for eksempel Østkysten, jamen så kan man godt næsten regne med, at de samme vil vælge dig igen en anden god gang. I forhold til Malahoy Gugu, han flyttede jo fra Atassut og over til Siumut, og det har åbenbart ikke betydet noget for de vælgere, han har. Han har bibeholdt sin opbakning. Selvom der er forskel på de to partier, Siumut og Atassut, så kan man alligevel godt sige, at det ikke er altid det vigtige, hvilket parti man kommer fra, men hvem man er i forhold til at kunne bibeholde en opbakning fra sine vælgere, selvom man flytter til et andet parti. Så vi kan se, at der er visse traditioner hos vælgerne. Har de stemt på den person, jamen så stemmer de på ham eller hende igen, selvom det er et nyt parti. Og det kan jo selvfølgelig også være familiemedlemmer, man slæber med på den måde. Altså, selvfølgelig kan det se anderledes ud, men på den anden side, hvis det er, at man flytter fra et parti, og også flytter parti flere gange, ja, så tyder noget på, altså, at de her mennesker kan fastholde deres vælgeropbakning. Og der må vi jo nærmest konkludere, at okay, det er ikke et spørgsmål om, hvad de enkelte partier siger, hvad der er vigtigt, eller kandidater, hvad der er vigtigt, men at hvem man er, og at man så kan bibeholde sin vælgeropbakning. Malo, hvor er du henne nu? Vi skal jo en tur ud i byen. Jeg er på hotellet. Hotel Hans Ede hos Nunaat Taqitaqinnai. Da jeg kom ind, så var der pause hos sangeren Pavia Geisler. Men nu står jeg her sammen med Vitus Qoyaqitsoq. Når vi ser på det foreløbige landsresultat, hvad er så din reaktion? Jamen selvfølgelig skal vi tage til efterretning, hvad vælgerne har stemt. Selvfølgelig er det stadigvæk usikkert, hvordan Nunaat Taqitaqinnai kommer til at stå. Og også hvordan de 31 pladser skal fordeles. Men det kan vi jo først sige noget om, og især i forhold til, hvad det vil betyde for Nunaat Taqitaqinnai, om vi kan få tilstrækkeligt med stemmer til at blive valgt ind. Altså, Al-Rahamon har jo været jeres partis overraskelse. Hvor er Al-Ra henne? Al-Ra er som så mange andre kandidater til Inatsisartut. Valget her er blevet ramt af influenza. Så hun ligger underdrejet med sin influenza, så jeg kan godt forstå, at hun er blevet hjemme. Du har også selv været ramt af
influenzaen. Hvordan kan det være, at Nunatta Ridongnai har så meget influenza? Jamen, som så mange andre kandidater, så har vi jo været sammen med så mange forskellige mennesker under valgkampen her. Vi har brugt vores ressourcer og vores kræfter og vores energi. Så derfor så kan det jo være, at vores immunforsvarssystem ikke er på det ypperste, så det skal man nok ikke undre sig over. Vi er lidt matte i knæene. Hvad skal I bruge resten af aftenen til? Jamen, vi bliver her på hotellet frem til midnat. Og derefter så vil vi jo nok tage hjem og følge optællingen til ende. Så uden tvivl, så vil vi også sidde og være spændte og måske bide en negl eller to og vente på landsresultatet. Tak, Vitus Grujaugitop. Jamen tak i lige måde. Jamen det bliver også spændende at se, hvordan Al-Rahamon har klaret valgkampen, og især om hun har om hendes vælgere fra hendes Siumut-tid er flyttet med over til Nunatta Ridongnai. Det bliver spændende at se. Nu skal vi først høre flere forskellige sange. Johannes Bertelsen, du har mikrofonen nu. Jeg har 2 sange, jeg gerne vil synge. Og musikeren vil godt lige begrunde, hvad det er for nogle sange, han vil synge. Det vil tolken ikke oversætte. Drenge i Norgas, du om at ringe ud. Du tiger borger sig i sumini bin. En i vok, usub nulia, en utsi varakami. I nosu sulia risami. Akalerat unguyorers sutik Galisuni tikidaleruni Asumiyor nalugat kanok inune kassasok Adofferuman ralusumi Isora soren uaralu Nuka biara katin uaralu Asemi unemile put Du vi orsuse Isigin arian yaktigut Akalu Asaktarami Bingasunik Asaktarami Uneminok Uneminorinak Suliarini Agamiu Isora soren uaralu Nuka biara katin uaralu Asemi unemile put Du vi orsuse Isigin arian yaktigut Akaluk Asaktarami Bingasunik Asaktarami Uneminok Uneminorinak Suliarini Agamiuk Suliarini Agamiuk
Amiu. Amallo! Ja, amma. Ja, der var snakadauutialu atussavaram. Qummersitama tullianeersoq. Qaamaneqqi. Akkuringersavigapput ammassisuusoo